det det? Jeg tror bare, det var starten. Ej, helt ærligt. Hjertelig godmorgen, vores lille Campton-familie, og velkommen til endnu en ny vlog. Jeg starter lige ud med at sige i dag, tusind tak for alle jer, der ser med. Og især jer, der har set med rigtig længe, det er, prøv at høre, det er simpelthen så mega fedt, og vi er simpelthen så glade for, at I gider at se med. Og selvfølgelig tak til alle jer nye, der har subscribet, det kan jeg ikke lige finde at sige. Og til alle jer nye, der har subscribet, og vi ikke helt ved det, hvis det er, så kan altså gå ind og se min channel trailer, kanal trailer til en kanal video. Så kan I være, at I lige kan finde ud af lidt, hvad det er, vi omhandler om. Ellers også, hey, vi er daily vlogger, vi skal snart være forældre, og vi tager jer med på vores rejse. Og du er klar til at træne en primitiv bad. Tør du? Ja, jeg duer jo ikke. Jeg tager lot mig selv, og når man tager lot sig selv, så er det slemt. Ja, men prøv at høre, det bliver en sjov oplevelse. Det bliver 12. Ja, men ikke så slemt men, som... Men nu har vi snakket om det så længe, og jeg har lyst til at gøre det så længe. Men ved du hvad, så synes jeg, du skal gøre det. Jeg synes, så du nu skal... gør jeg det. Det er godt, skat. Jeg går klar. Jeg kan hoppe direkte ind. Yes. Og det var lige det der med primitiv bad. Ja, så det er sådan her, det fungerer. Camilla er i bad lige nu. Og det lyder ikke til, at det er så slemt igen at være i bad derude. Men det tror jeg, kan forklare lige om et kort øjeblik. Jeg skal nok sætte mig ned under. Ned under! Nå. No. Båd. Så er vi ude på en båd. Prøv at tænke, der er sådan en lille båd derovre. Jeg har simpelthen ikke lige fået snakket til jer, fornævnt, hvad det var, vi egentlig skulle, fordi det hele gik bare lige sådan stærkt lige pludselig. Men vi simpelthen kom ud at sejle, som vi garanteret kunne se, og nu er det bare, vi er kommet ud, hvor vi skal være, og vi skal have grillet noget aftensmad sammen med familien, og så, hvis vi kan finde noget, og så ellers bare sejler vi ind tilbage til Randers, ja, havn, og så er der ligesom Randers uge, så bare hygge med lys og masser af musik. We'll be right back.
helt ærligt. Så tager jeg med kameraet frem for at filme fyrværkeri, og så var der bare kun to skud. Tre. Ej. Jeg tror, det er bare en skat. Ja. Jeg gemmer mig igen. Det gjorde den. Indtil det overstod. Det er også særlig varmt. Så spørgsmålet hurtigt, om man kan se mig. Ja, I kan i hvert fald høre mig. Det er ikke sikkert, at I lige sådan kan se mig særlig godt. Nu har vi været ude at sejle her i dag. Jeg ved godt, at vi ikke lige fik snakket så meget, men det er stadig lidt underligt at snakke med familie og sådan ting. Og fordi, hey, det er ikke alle, der lige forstår, at man laver YouTube. Nå, vi har lige lånt fars bil, og så kører vi. Nej, og så er det vi på vej ned her til, bare lige for ned og kigge Randershugen og lige for at kigge alle tingene bare ned i byen. Vi gik kun lige rundt ned ved havnen. Så nu har vi lige lånt bilen, så vi kan gå ned og kigge i byen. Når vi gjort det, så kører vi så ud i Kolonihaven og så ud ved min mor. Nå, det lader ikke til Randershugen har så forfærdeligt meget at byde på i år. Det har været ja, det ved jeg ikke, hvad man skal sige. Det er ikke så spændende i år med Randershugen sådan her om aftenen. Nå, Camilla hun kunne ikke lige holde til at gå så meget mere, hun har sådan ondt i maven. For det har været en lidt lang dag, efter vi skulle skynde os afsted ud og sejle, og det har været koldt, og hun ikke helt kunne slappe af ordentligt, og ja. Så jeg lige smutter op efter bilen, kører ned og henter hende, og så tror jeg, vi kører hjem, og ser noget YouTube, og bare daser og slapper af. Ved du hvad, Pyrus? Du må gerne få. Pyrus, skal du have? Ja, værsgo. Du har den meget der. Pyrus, vi skal tage dig i sporhund, at ja, du ved det. Pyrus. Det gør det, jeg skal. I skal lige være lidt jagt. Pyrus. Vi er kommet ud i koloen nu her, og ja, nu står den altså bare på at lave ingenting. Det har været en lang dag og hård dag. Ja. Jeps, så vi trænger til at slappe af, især Camilla. Det er ikke nemt at være gravid og være på farten. People, vi vil til at slå af. Så tusind tak fordi I ser med. Og den her, jeg lover det nok kommer sådan lige en lille special et eller andet, på grund af at vi i hvert fald ramte de 100 subscribers. What? Det er vildt. Så tusind tak alle sammen, fordi I har subscribet og følger med. Det er simpelthen så dejligt. Og jeg håber selvfølgelig, I bliver ved med at følge med i vores lille verden her. Indtil da, så pas rigtig, rigtig godt på jer selv. Og så ses vi til en ny dag i morgen. Peace!